Hej! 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 I dag er den 13. september, og det er min fødselsdag. Det skal nok blive en rigtig sjov dag. Og jeg kan se, der står en kasse der. Måske er det en gave til mig. Sådan en har jeg altid ønsket mig. Hej, jeg er fra din mor. Tak, mor. Nå, vil du ikke lege med mig på min fødselsdag? Det kan vi godt. Skal vi lege? Sæt halen på æslet. Det kan vi rigtig godt. Du er æslet. Nej. Rio Grande Santiago. Det kender jo i Mexico. I ægstesnor. Hvor man lægger sæbefisk og snus. Jeg gider ikke den der leg mere. Men mindre det er min tur nu. Så skal vi lege. Det ved jeg ikke. Vil du... Hvad med golfleg? Golfleg. Nu gider jeg ikke din lortelege mere. Skal vi ikke lave en god lavkage og spise om kap? Det kan vi godt, for jeg er god til at sluge. Fed den, han er. Vi lister os afsted på tog, når vi går ud og røver. Vi røver bare det vi må, og det vi nu behøver. Nu ligger mørket over land, i byen sover alle mand. Vi drager af gårde med sikker med spand, både Kasper og Jesper og Jonathan. Hos byens bager går vi ind, den røver kun lidt smugler. Lidt brød, lidt mel, en slikkepind og 1000 sukkerkugler. Det hænder dog, at Jonathan vil have en honningkagemand. Men ellers så tager vi os kun til vand, både Kasper og Jesper og Jonathan. Hos byens slagter tager vi kun en enkelt fad med finker. En oksesteg på 20 pund, lidt fars og nogle skinker. I løben røver vi en gris, det er lille en naturligvis. Men ellers så nøjes vi med pølse og and, både Kasper, Jesper og Jonathan. Og bliver det koldt, så er det bedst at møde frost og væde. Med frakke på og uldvest og hat og halvfærd. Vi kender en butik med klæder. Der handler vi med hvad de ser. Men ellers så går vi som vi plejer, man både Kasper og Jesper og Jonathan. Og når vi så har set en fuld af mad og meget andet, så røver vi det sølv og guld og drager ud på land. Som vinder så bestemmer jeg, at taberen skal have revet armhulehårene af, mens han får skyllet sin mund godt og grundigt i noget stærk chili.
Hvorfor ikke musik? Det var så den her med for helvede. Stem på Andreas 2D og Andrea 3B og få en masse slik. Og de fedeste HSG ever. Slik!